bitterbredt, at nu forsager jeg. Nej, og en morgen, så hvor paladsets beboer op og ser, kongen er taget afsted. Kongen har sønnen, han ved, at han er blevet udnævnt. Og så kongen, i løbet af natten, så tog han afsted, og han tog ingenting med sig. Måske tog han en gammel sjal med sig, hvis vi er heldige. Men ellers, han efterlod alting. Det er ikke kshatriyer. Samtidig tror vi, at kshatriyer, de er knyttet til materiel rigdom og overflod og luksus og kvinder og mad og magt og så videre. Men i virkeligheden, kshatriyerne er på en måde den mest forsagende gruppe af Varnashram. De er grundlæggende på samme niveau som brahmana er. De har en lidt anden mentalitet, men også med hensyn til viden og med hensyn til forsagelse, askese, der er kshatriyerne på niveau med brahmanaerne. Men kshatriyerne er nødt til at have rigdom og overflod, fordi hvordan kan man, altså almindelige mennesker, hvordan kan de have tro på en konge, som ikke har stor rigdom, stor styrke og udviser det. De er ikke i stand til at, altså, hvis kongen bare lever sådan i en ganske almindelig hus eller rønne, som almindelige, ganske almindelige mennesker, hvorfor skulle man så egentlig have tro på ham som konge? Selvfølgelig, altså hvis vi har at gøre med virkelig befriede personer, som kunne se personers kvaliteter og ikke så meget det ydre, så vil det måske nok betyde mennesker mindre. Men vi almindelige mennesker er betingede sjæle, så det ydre betyder meget for os. Og derfor så kshatriyerne, de arrangerer, at kshatriyerne, de udviser stor ydre pragt, så man får tro på, ja, vi har en konge, der er i stand til at beskytte os. Altså det indtryk, man hele kshatriya, han er i langt grad af vejen. Altså kshatriyernes opgave er beskyttelse af borgere. Det er det, der er typisk for kshatriya. Det er ikke at være en stor kriger og en voldelig person og gå lige og gå i kamp og krigskunst og sådan lignende. Det er en del af det, men det som er kshatriyernes virkelig grundprincip, det er beskyttelse af dem, der er svagere. Og for at kunne gøre det, så er det en nødvendig ting, at kshatriyerne, de har tilliden fra deres undersåtter. Hvis de ikke har tilliden, så kan de ikke beskytte dem. Og derfor så går det et langt stykke, en lang vej for at få deres tillid. Selv til det punkt, hvor at Ram, han udstøder en uskyldig Sita, sætter hende i en eller anden flygtighed. Sita har intet forkert gjort, men fordi der er mistanke om hendes integritet, om hendes kyskhed. Så godt for at på grund af at den mistanke ikke skal underminere borgernes tillid til Ram som konge, bliver Sita sendt i landflygtighed. Det er selvfølgelig en af de store tragedier i Ramayana, men samtidig en af de virkelig det er noget, der gør Ramayana så fantastisk en bog. Altså at vi har at gøre med personer, som er villige til at gå til så ekstreme, til så store yderligheder for at beskytte dharma og for at beskytte almindelige mennesker, som ikke har ingen ønsker har for deres egen skyld, men er villige til at ofre alt for dem, som de har pligt overfor. Det er Så kshatriyerne er virkelig ret exceptionelle personer, og er lige så, som sagt, i praksis lige så forsagende og lige så meget viden og lige så uddannede som brahmanerne er. Hvilket bliver set den der, at kshatriyerne, de skal opgive deres
post, så ja, som sagt, en nat, så pludselig så er kongen, han tager afsted, og han tager bare afsted i sin gamsje, sin korpens, og ikke noget som helst andet. Og altså, han har ingen hemmelige bankkonto i Schweiz, han har ikke noget gemt sig et eller andet her og der, og han tager bare afsted. Så lever han som en anonym vismand, bare sådan en eller anden anonym forsager resten af livet. Og så Rishabhadev, han som inkarnation af Krishna, ikke kun sat eksempel på, hvordan man er en perfekt konge, men også, hvordan man perfekt forsager sin position som konge. Og resten af livet brugte han på at vise eksempel på, hvordan man lever på Paramahamsa-stadiet. En bestemt form for Paramahamsa-stadiet, hvor man fuldstændig negligerer kroppen. Og ja, og så bliver det også forklaret, hvordan han på et tidspunkt ikke kan være i fred for almindelige mennesker. Og hvad gør han så? Jamen, så er det, han til synligheden ruller i sin egen afføring og urin og så videre, og så holder folk sig væk. Så der er en grund til det. Han har åbenbart en grund til det. Samtidig så bliver det også forklaret, hvordan hans afføring er temmelig transcendental, fordi at selvom det er afføring, så lugter det ikke som almindelig afføring. Det lugter som parfume og roser og parfumerer en helt, hvor mange kilometers omkreds var det, at der ville parfumere på grund af Rishabhadevs afføring. Det er specielt. Altså, han havde sådan en grund til at gøre det, han gjorde, og ligesom gisne lidt om, hvorfor han gør det. Og samtidig ser vi, at nej, det er ikke ligesom almindelige mennesker. Det er helt exceptionelt transcendentalt. Og ja, så en ting, der er vigtig, det er, at vi skal undgå at betvivle og udvikle tvivl, hvis der er visse aktiviteter, Krishnas aktiviteter, som vi på en måde ikke kan forstå, som ikke giver os mening. Der er det, at hengivende, han er så ydmyg, så han ikke forstår, jamen altså, det er kun mig, der ikke kan begribe. Jeg kan ikke gætte Krishnas motiver. Det er en problem med den betingede sjæl ofte, at de tror, de kan forstå Guds motiver, og så afviser Guds eksistens på grund af deres ufuldstændige forståelse af, hvorfor Gud gør ting. Jeg mødte i går en kvinde, som var meget sådan ateist og darwinist og evolutionist og sådan, og så kom vi ind til en diskussion. Det er så lidt smule ophedet. Det bør man ikke gøre på den måde. Jeg bliver sådan lidt hissig. Svært eller hvad? Ja, det er så det. Okay, det er lidt god træning for mig på nogen måde, fordi det skærper min evne til at argumentere. Så det holder mig sådan lidt i form. Og samtidig så er jeg faktisk også i stand til at sælge bøger til totale ateister og darwinister. Jo, det sker flere gange om dagen. Så man kan altid få dem overbevist om, at de bør sætte sig i den anden side. Altså, hvis de virkelig går og sådan med det store videnskabelige flag, og jeg er videnskabsmand, men så er en videnskabsperson, nøjes ikke med at se en sag fra en side. Man hører alle argumenterne fra alle sider, og så vurderer man der bagefter. Hvis man ikke er i stand til ikke engang at ville høre på den anden side, men kun vil høre det, der bekræfter ens forudfattede opfattelser, hvor er den videnskaben hen i det. Så er det mere, at man har
en bestemt, hvilket er det bare en ideologi, man dækker over under såkaldt, og være såkaldt objektiv og såkaldt videnskabelig. Så det argument, det får jeg en del til at tage bøger på. Det kan man også blive kun min Darwin-bog, man kan gøre det på. Det kan man egentlig gøre med alle bøger fra vores bøger. Så hvis man ikke interesserer sig for religion, så prøv den. Så køb bogen her, så find ud af, hvad du interesserer dig for. Hvis du ikke engang ved, hvad det er, du ikke interesserer dig for, hvordan ved du så, at du ikke interesserer dig for det? Det er så nødt til at sætte det hen i sig. Men altså, hun har et argument for evolution, at det er sådan, igen sådan lige en teknisk detalje, det er noget, men der er et kromosom, et særligt kromosom hos mennesker og chimpanser, som er på en måde blevet splicet sammen, og det er simpelthen ikke i andre livsformer generelt. Og så hun sagde, fordi det findes kun i de to, det argument, fordi det kun findes hos mennesker og chimpanser, derfor må mennesker være nedstammet fra chimpanser gennem evolution. Og så sagde hun også, at med mindre, at Gud han havde ønsket om at narre os til at tro, at det er evolution, han skabte for at lave os for at narre os. Så vi tror, at tingene er opstået i evolution. Ellers giver det ingen mening. Og så der har vi et eksempel på, at igen, hun har en idé om, at hvad Gud vil gøre og ikke vil gøre. Det er baseret på faktisk en teologisk overvejelse om, hvad Gud vil gøre og ikke vil gøre. Men hvad er hendes kvalifikationer? Hvem vil ikke vil bedrage os? Og det vil den tredje verden er en Maya-illusion, og det er en verden, som er et stykke vejen at bygge op, netop for at give os en illusion om, at Krishna ikke findes. Så Krishna kan godt have sin idé om at indføre, eller Krishnas repræsentant, Maya-Devi, indbygge nogle ting, som faktisk bedrager os og skaber en illusion. Det er fuldstændig, hvad Vedderne siger. Men fordi at illusionister, de er så overbevist om, de tror, de virkelig er fuldstændig teologisk set, fuldstændig naive, og har ingen teologisk forståelse af videnskaben om Gud. Men samtidig tror de, at ingen fornuftig Gud vil gøre tingene på den måde. Og det der er man gør opmærksom på, jamen, hvor ved de det fra? Og hvorfor begyndte jeg overhovedet at komme med teologiske idéer, inddrage teologiske idéer om, hvad Gud vil gøre og ikke vil gøre, hvis at man ikke skal diskutere Gud i en videnskabelig sammenhæng. Skal vi have en teologisk diskussion, eller skal vi have en videnskabelig diskussion? Så det er som et eksempel, jeg jævnligt støder på, at materialister de har en idé om, hvordan Gud vil være og gøre, og hans motiver, og når det ikke passer ind i det, som de ser, jamen derfor det er beviset på, at Gud ikke findes. Men ja, altså den slags argumenter, de er, når man faktisk ser på dem, de er rimelig naive. De er virkelig naive, selvom de kommer fra højt uddannede professorer osv. Man skal ikke tro, fordi en person han har en professor-titel, at så er han alvidende, og alt hvad der kommer om for, det er sådan nærmest et orakel sandhed. Nej, der er masser af professorer og højtuddannede folk, som er virkelig fjolser, som der også siger. De har et felt, hvor de sådan, det har de tjekket på. Men når de snart er uden for det, så er de i nogle tilfælde dummere end folk flest. Og de er dummere end folk flest, fordi de tror, de ved noget, fordi de har en ting, de ved rigtig meget om, og de så tror, at derfor så ved de alting om alting, er virkelig uintelligent. Det var en af de ting, som, hvis vi springer til Sokrates, vi ved, Sokrates er kendt, det er ham, der er kendt som, at man siger, at det eneste, jeg ved, er, at jeg ikke ved noget som helst. Og det var derfor, han blev anset for
være den viseste person i Athen. Han har forstået, jeg ved bare, jeg ved ingenting. Og han og Sokrates gik rundt og udspurgte, og vi havde samtaler med de klogeste personer, de der var kendt som de klogeste, mest uddannede personer i Athen. For på en måde kunne man ikke forstå, hvorfor skulle jeg være den viseste person? Der er så mange andre, der er så meget klogere end mig. Hvorfor skulle jeg være den viseste person? Men han gik rundt og opdagede, altså alle de der kloge personer, for det første var de ikke altid så kloge som deres omdømme, som de skulle være ifølge deres omdømme, og og ofte havde den fejl, at de troede, de vidste, at de rent faktisk gjorde, at de troede, fordi at de har vidst noget om én ting, og derfor så kunne de udtale sig om alting. Det var egentlig fejl, han fandt. Og derfor så kunne man se, at de her personer, de er egentlig ikke virkelig vise. Og når til en konklusion, jamen måske er jeg vis, fordi jeg ved, at jeg ved ingenting i virkeligheden. Og ja, så pointen er måske, vi behøver ikke at tro, fordi en person har en høj uddannelse, derfor at de ikke kan være fuldstændig tumper. Det støder man på hele tiden. Og man støder også på det modsatte. Der er også folk, der har en høj uddannelse og er fornuftige og med at gøre også. Det kan være begge dele. Men den der naive idé om, hvad Gud vil gøre og ikke vil gøre, den støder man, den er meget, meget udbredt blandt uddannede personer. Og man kan høre også, som kender noget til videnskaben om kristne og kristne bevidsthed. Altså hvor børnehaveagtigt det ofte er, at menneskers forståelse af Gud selv højt uddannede mennesker selv højt. Hvad siger du, Bjarke? Er det ikke samtidig nogen af selv nogle af dine teologiprofessorer? Er det ikke samtidig? Jeg ved ikke, jeg kender jo ikke dine teologiprofessorer. Har de meget dyb indsigt i videnskaben om erkendelse af Gud, eller er de mere forvirrede end? Nej, jeg vil sige, de er ret forvirrede. Det er klart, de ved mere om Gud end almindelige mennesker i vores del af verden. Men de ved ikke alting. Så det er klart, de ved noget, men og det er jo nok meget kristendommens Gud, de ligesom ved noget. Og jødedommens Gud. Ja. Så det er lidt begrænset. Altså, også blandt teologer støder på en forvirring, men i mindste der støder sådan på en grundlæggende ydmyghed ofte, at de ved, de er forvirrede. De fleste af de er sådan, men de har ikke nogen klare svar. Det er selvfølgelig ikke godt nok, eller man skal have en klar forståelse for at kunne rent faktisk kunne undervise. Ja. Hvad skal jeg finde på at sige mere her? Har I nogle spørgsmål og kommentarer? Måske kan jeg bare spørre om kshatriya. Det foregår meg, det ser ut som du må finne forskjellige typer kshatriya. Altså, hvis man tar det sånn, en konge, det er jo klart at han må ha et stort kongerige. Men altså, hvis man overfører dette med kshatriya på bare være en person som kan li å beskytte folk og li å være på mission, krige for i vår kontekst, det vil være å krige på Krishna. Det ser ut som det er i hvert fall en klasse av kshatriya som ikke er noe særlig oppsatt på ytre anerkjennelse på en måte. De er mer undercover kshatriya, som ikke er så oppsatt på egentlig å ha et pent sted å bo. De kan leve mer asketisk. De ønsker ikke å vise frem til rikdom. De er mer sånn... Jeg vet ikke om det er noe i det. Jo. Altså, kshatriya, de er sådan på en måde praktiske. Altså, det der er nødvendigt at gøre for at kunne gøre deres tjenester og beskytte andre, det gør de så. Og så i den situation også igen, hvor det er forsagelse op i alting, der skal til for at beskytte andre, for at sætte eksempel, så gør de også det.
som vi gør her med Shabbat. Så de er ikke absolut knyttet til at have rigdom besiddelse. Det er mere Vaishya, de er meget knyttet til at leve i rigdom. Kshatriya er ikke nødvendigvis. Og der kan være Kshatriya, der kan være situationer og perioder i Kshatriyas liv, hvor det er, nej, det er ikke overflodende rigdom, det er andre ting, de bruger for at beskytte deres undersåtter. Pandavan levede ikke altid i overflod. De levede i lange perioder i skoven. I en meget simpel liv. Og der er selvfølgelig der er kshatriya, der er forskellige slags kshatriya, ligesom der er forskellige slags brahmana og forskellige slags vaishya, så er der også forskellige slags kshatriya, og nogle af dem de er mega kshatriya, og nogle de er sådan, altså mere lokale kshatriya, store kshatriya, mindre kshatriya. Kan man sige, vi hører om alle disse herrer, og den aksjahundedivisjonen, der er mange fotsoldater. De er jo ikke, jeg mener, de har vel ikke noe stort som kontrollerer det. Det er solbra. Er det det? Ok. Ja. Almindelig soldat, det er solbra. Vi sier vi er krigere, så vil ikke det være. Det er solbra. Det er faktisk det der. Ja. Det er solbra, der har blot lært kampkunst. Men det er, altså de står under ordre på kshatriya. Så kshatriya vil alltid være en sånn kongelig person, eller en som vil ha et eget konge på en eller annen måte. Ja, det er vel en leder egentlig, altså leder og styre andre også. Jamen, du kan også godt have en kshatriya, som er sådan en, handler som en almindelig soldat. Men de fleste almindelige soldater, det er sudra. De fleste politifolk, det er sudra. Men så er der nogle ledere, som har mere kshatriya i naturen. Ok, det forklarer, for det er ofte ting på egentlig, eller altså... Prøver å klassifisere folk ut fra, ja, men de kan bli å slåss, de er interessert i krig, så er de liksom kshatriya-aktige, men det er kanskje ikke så... Ja, det er det. Så ligesom også... Så her har du masser af sudra, vogn. Altså dem, der kører kuskene, dem, der kører vognene, ikke? Det er sudra. Det er også derfor, det er sådan lidt... Det er så paradoksalt, at Krishna han tager rollen som Arjunas vognstyrer, fordi det er faktisk en sudra-position. Det er en særlig sudra, som er trænet til at køre vognene for kshatriyerne. Og selvfølgelig på en måde har noget af den hårdhed, som kshatriyerne har, fordi en vognstyrer, han skal kunne køre sådan en vogn, selvom der bliver skudt på ham, selvom han bliver ramt af pile, selvom han er såret, han skal blive ved. Al respekt for ham, mener vi kunne ikke gøre det. De er ikke almindelige, men de er sudra. Det er det ikke sudra. Nej, det var... Jeg tænkte på det her med en shudra, for han er jo... Altså, Krishna siger jo det i andet kapitel. Er det personen, der sørger for nu, der ikke er valgt at sørge for? Han er en shudra. Så det vil sige, at han tror, at han er kroppen. Så jeg tænkte på, hvordan det var at sende shudras ud i krig. Jeg tror, det er kroppen. Hvordan kan det fungere godt, var min første tanke. Jeg tror, for min sådan forståelse var, at en kriger, han forstår, at han er ikke den her krop. Ja. Så kan han godt kæmpe så vildt som bare det, og bare... Ja, men sudraen kan også godt forstå, at det ikke er den her krop. Altså, sudra er jo ikke dum. Altså, det er... Sudra er meget, meget intelligente mennesker. Kvalificerede mennesker, kompetente mennesker, uddannede mennesker. Men de er på en eller anden måde nødt til at, de fungerer kun ved at handle som tjenere under andre.
Det er deres natur. Men det er ikke i uvidenhed. Jeg tror, det var i uvidenhed. Det er en Det har et element af uvidenhed, ja. Men det går vel lidt imod intelligens og uvidenhed. Det er vel... Jeg forstår, at når vi snakker om, at de er uvidenhed, altså der er mange aspekter af vores eksistens, og som er i godhed, videnskab og uvidenhed. Altså, det er ikke, ikke sådan, en sutra er i, kan man sige, på alle måder i total uvidenhed, fordi at så vil de bare ligge og sove hele dagen, så vil de ikke røre sig. Menneskearten, kan man sige, er overvejende videnskabens kvalitet. Og inden for menneskearten, så er der nogen i godhed, videnskab, uvidenhed. Og selv inden derfor, så kan man igen underinddele dem af dem, som er i uvidenhed i menneskets lidenskabelige kvalitet. Der er der nogle af dem igen, som er godhed, videnskab, uvidenhed. Man kan hele tiden dele det ind altså underinddele det. Og ligesom jeg har et sted, hvor Prabhupada skriver, hvor han taler om Brahma, Kshatriya, Vaishya og Sudra, skriver han, og det er vel i Bhagavad Gita, kommentar til Bhagavad Gita, at Brahmana er godhedskvalitet, Kshatriya er lidenskabskvalitet, Vaishya er i blanding af videnskab og uvidenhed, og Sudra er i uvidenhed, og de, der er lavere end det, er, hvad skriver han, på dyreniveau, eller er dyr, der lever på dyreniveau. Så kan man tænke sig over, at uvidenhed kan man være lavere end uvidenhed. Der findes ikke noget, der er lavere end uvidenhed. Men det der pointen er, at altså, der er en bestemt kategori, som er overvejende videnskabelig, og inden for det, der har du så godhed, videnskab, uvidenhed. Og falder man lavere end det, så falder man uden for kategorien, så kommer man selvfølgelig længere ned i uvidenhed. Og der kommer man så ned på dyreniveau, eller på niveau af Malaysia og Yavana og Chandara. Okay, så der er den kvalitet, der er mest prominent, der bestemmer, hvor man er. Det er ikke sådan, at en person, der er i, eller en kshatriya i lidenskabens kvalitet, at han nødvendigvis er 100% i lidenskab, men der er den mest prominente kvalitet. Mest prominente, ja. Også, kshatriya har sådan en meget godhed i sig virkelig. Ja. Den der, de handler på pligt. Og de har viden, de er højt uddannet shastrisk også. Jeg hørte Bhaktivedanta Prabhu-2, han sagde at, om ikke jeg oppfattet det feil, eller bare måtte konfirmere det, men for han sagde at en grunn til at kongene hadde sånn, eller han sa, kongene de har all den her nydelse, opulens, all den rikdom og sånn. Han sa at de er nødt til å ha det simpelthen bare for at deres sanser skal fungere ordentlig. Det er en anden side af det her. Så der er så meget pres på kshatriya, altså deres, ikke kun når de er ude i krig, men også bare at stå for administration og ledelse er så, alle kommer til dem med deres problemer, og der opstår problemer, de er deres problemer, de ejer problemerne, ikke? De har altså ledelsesadministration betyder hele tiden problemer. Altså så det er meget, det er meget intens, det er en meget presset ting at være en konge, kshatriya, leder. Så for at man bare kan sådan fungere til det daglige, så er man nødt til at kompensere med nogle behagelige materielle omstændigheder. For hvis de